i dette afsnit. Du går over for rødt lys til sidst, ved du godt, ikke? Nej, den var ikke rød. Det var ikke fordi, den var stjernegrøn, jo. Men jeg kunne slet ikke, den var rød. Jeg tager ud og skyder den for ham nu. He must really not be feeling good. Han slinger faktisk meget. Han er på telefonen. Det er han, ja. Der er restance på køretøjet. Det betyder altså, at skat har bedt os om at tage nummerpladerne. Jeg sidder med en joint. Så rører der alt muligt ud af vinduet. I de tidlige aftentimer patruljerer Kasper fra Midt- og Vestjyllands politi på Køge Bugt Motorvejen i den civile videobil. Og pludselig kommer en bil bagfra i høj fart. Så Kasper starter TripTrack-systemet for at måle bilens hastighed. Startede på Evedesvej. Det er en sort sportsvogn. 3. vognbane. Ifølge Vejdirektoratet er der hver uge mindst én trafikant, som mister livet, fordi de selv eller en anden trafikant har kørt for stærkt. Slutter ved Flettetavle ved Greve Syd. Den kører over for rødt lys. Sluk bilen. Sluk bilen. Det er politiet. Ja. Du kører alt for stærkt. Hvorhen? Jeg er på motorvejen. Har du kørekort eller Jeg har kørekort her. Okay, ja. Jeg har bare lige sæt dig ind, så kører vi lige ind til siden. Hvad er målet? 166. Ja. Ja, den er ikke så god. Det er også en hurtig bil, du har det. Du kører over for rødt lys til sidst, ved du godt, ikke? Nej, den var ikke rød. Det var den der, når der er klokkeklar rød. Altså, den er altså ikke så rød. Nej. Altså, jeg skulle stoppe på den. Ja, men altså, den var rød. Nå, men det havde jeg sgu ikke set. Jeg synes sgu ikke, den var helt... Jeg vil også sige, den var... Det var ikke fordi, den var stjernegrøn, jo. Men jeg synes slet ikke, den var rød. På en af politikredsens mange landeveje patruljerer Kenneth og Mathias fra Tungvognscenter Øst. Han kører der meget frisk transportbil. Gør der? Der kommer så en varebil foran os, som åbenbart mener, at man skal køre lidt hurtigere end hastighedsgrænsen, den tillader på landevej, hvor man må køre 80. Bare for så tager man blevet skiltet her. Så vi vælger at lave en hastighedsmåling på ham. 107,2 i en 80-zone. Ja, lad os bare tage ham. Vi er uddannet færdselsbetjente, så hvis folk kører for stærkt foran os, og vi alligevel er på vej i samme retning, så kan de lige få en farbøde med på vejen. Goddag her. Har du et kørekort, jeg må se? Ja. Det går lidt stærkt. Det kan jeg ikke. Ja. Jeg har en måling på dig. Ja. På 107,2 km i timen i en 80-zone. Det er ikke fra. Nej, det er kun en gennemsnitshastighed. Ja. Så du bliver sigtet for overtrædelse af færdselsloven for at køre lidt for stærkt. Ja. Ikke? Ja. Det er godt. Har du fået noget alkohol at drikke i dag? Nej. Ingenting? Ingenting. Overhovedet ikke. Jeg får lige min kollega til at finde vores ergometer, så laver vi det, der hedder en screeningstest. Det kan jo godt være en årsag, at alkohol er med til, at man kører for stærkt. Så derfor så bliver det en del af kontrollen. Hvis du puster ned mod den her, uden at røre den. Ja, det er fint. Testen for alkohol er negativ. Nå, Jimmy. Det giver en bøde på 1.800 kroner. Det var billigt. Du kommer lige op over de 30%. Ja. Så du får et klip. Ja, det er jo... Jeg vil huske dig på, at du har et klip liggende fra 22. Ja. De holder jo i 3 år. Ja. Ja. Kør forsigtigt. Det gør jeg. Jeg skal nok køre forsigtigt. Men god dag. Ja, tak. Det er jo... Ja, men 1.800 kroner, det... Ja, det er ikke helt sådan at lave. I Utah er
Sabrina fra Logan City Police på patrulje, og politiet har fået en anmeldelse fra en bekymret kvinde. Der var en bil i går aftes, som kørte meget hurtigt forbi hendes hus i deres lille nabolag, hvor fartgrænsen er meget, meget lavere. Den accelererede, imens den kørte forbi. Hendes børn var udenfor at lege imens, så det er en stor sikkerhedsrisiko, at de kører på den måde. Så jeg har fundet en registreret ejermand af bilen, og nu tager jeg op og prøver at kontakte dem. Der er ikke generelt problemer i byen med folk, der kører ræs på villaveje, men det sker indimellem. How can I help you? The reason I'm coming is because I got a call last night from a neighbor down the street on 1600 North that somebody in your silver SUV was driving at a very high rate of speed and her kids were outside playing. It's a big concern to her. Yeah. So she did take pictures of the vehicle. She also has some video footage, and I'm clearly seeing it accelerating very fast down the road, and there's just kids right there playing. Yeah, that was my son. We talked to him. Did you? Da jeg snakker med kvinden, fortæller hun, at en anden nabo allerede havde kontaktet hende og fortalt, hvad der var sket. Kvinden har snakket med sin søn om det, og han bekræftede, at han havde kørt bilen. Can I show you the video? Sure. So you know what happened? Come out here so the dog won't get out. Yes, you're good, you're good. So kids out here playing, so they are obviously on the side. Mm-hmm. So that's why it scared her, right? I don't blame her. Yeah. So I do want to issue him a citation for it. Okay. Is he home now? Yeah. Do you want me to get him? Let me go grab the citation, get it ready, and then I'll come back. Okay. Okay. Hi. How are ya? Great. So you were driving a little fast yesterday. Yeah. A neighbor called in because they had kids outside playing, and it really scared them a lot. Sønnen virker som om, at han godt var klar over, at han gjorde noget forkert, og at han er imødekommende over for, hvad jeg siger. So I know your mama has already talked to you. And hopefully, yes, and hopefully that's enough for you to understand the importance of not doing it, right? If you hit a kid, you would never recover from that. Yeah. Is there any way we could still go work it out with her? So at this point, since I'm involved, there will be a citation. Jeg kan se på faren, at han ikke er glad for situationen, og at han er utilfreds over, at hans søn får en bøde. The citation is for what's called careless driving. It's a Logan City code, so if one of you guys, if you want to, you're welcome to look it up and see exactly what it entails. Any questions regarding that? No, I don't think so. Jeg synes, det er vigtigt for forældrene at forstå, at de snakker med deres søn om sikkerhed, når han kører bil. Okay. Have a good day, guys. Thank you so much. See ya. Den unge mand fik en bøde på, hvad der svarer til 800 kroner for hensynsløs kørsel. Jeg vil også sige, at det var ikke fordi, den var stjernegrøn jo. Men jeg synes heller ikke, den var rød. Ved Greve har Kasper stoppet en bilist, der udover at køre alt for stærkt, også ignorerede det røde lys. Vi kan kigge på videoen om lidt. Men altså 166 over 10 kilometer. Det er rimelig høj gennemsnitsfart. Ja, men jeg ved ikke, hvad jeg tænker. Jeg fik en hjerneblødning her. Ja. Jeg skal lige så godt ærlig over for dig. Vi kommer nok lige til at tage en narkotest, jo. Ja, det er fedt. Ja. Lad os gøre det. Har du noget? Nej, jeg skal. Okay. Det er faktisk rigtig fedt. Okay. Politiets narkometer kan gennem en spytprøve teste for ulovlige stoffer som cannabis, amfetamin og kokain. Hvis du bare kører den her i munden i et par minutter, så bliver den blå. Uden at bide i den. Men så slet ikke holde op på broen. Nej, det var overhældet mig jo. Jeg kørte ned på motorvejen nede ved Køge Nord. Jeg så der sgu ikke. Jeg sad og tænkte, at jeg sagde faktisk, da jeg kørte på motorvejen, så sad jeg og tænkte, jeg tror sgu ikke, jeg bliver stoppet i dag, så jeg gav den sgu bare lidt og tænkte, at du plejer altid at holde på en eller anden afkørsel der. Nå? Jeg plejer altid at kigge efter præcis den her, ikke? Det gør du. Men der er også der, man så, altså. Ja. Sådan er det. Ja. Det var lidt uheldigt, jo. Ja. Har du ikke kigget bagud? Og jeg skulle rart kunne tage en test, så den er negativ lige lidt. Ja, det går vi da sagt ud fra, så. Ja, det altså skal der en rigtig brutal kokain, der kan spores til under, ikke? Kasper afspiller videooptagelsen af mandens kørsel.
Altså, det er nede ved den næste bro ved Køge Nord, det er der, den starter. Ja. Den er blå? Der er blå her. Yes, jeg smutter lige om her, så kan du bare lige se filmen imens. Så du op i en god fart for... Ja, altså jeg vil sige, det er sjældent, jeg har taget nogen, der har kørt 166 over 10 kilometer strækning i gennemsnitsvaret. Det er rimelig højt. Så kommer du op mod... Ja, den er rimelig rød, ikke? Nå, den er. Ja, jeg kan godt se det. Jeg kan godt se på Tesla. Ja, den anden er du lige ved at køre ind i Teslaen, eller hvad kører der? Jeg kan godt se installationen på ham, ikke? Han er også... Ja. Men det er, fordi jeg har kørt med hovedet under armen. Jeg skulle ind på Burger King og noget at spise med en kammerat, ikke? Og hvad ligger sådan en... prisen på grisen, hvis man må spørge? Altså indtil videre, så bliver du sigtet for at køre 166 og for at køre over for rødt lys der. Ja. Det giver den her en betinget frakendelse for hastigheden. Og fra det røde lys, det giver et klip. Ja. Ja, det er de to ting. Så det er 8.500 samlet, du har brugt. Det er meget snolde for. Ja, men det er jo også... det er jo mange ting, du har lavet, kan man sige. Men jeg skal høre dig, er der noget, du vil erkende, du har kørt bilen med den hastighed og kørt over for rødt lys? Du har ikke pligt til at udtale. Jeg skal sige det. Jeg vil godt erkende i hvert fald... Ja, men ved du hvad, jeg erkender det. Skal vi lige gå ud og kigge på den test her? Lad os gøre det her. Ja. Nu krydser vi fingre. Nej, jeg har ikke noget, det ved jeg. Negativ. Det går godt nok. Jeg tager lige et billede af den, så har jeg... Ja, det gør du bare. Så har jeg alligevel en... Ja, så har du et minde. Men du får besked fra os. Kom godt videre så, ikke? Lige måde her. Det er godt. Manden fik en betinget frakendelse af kørekortet og en bøde på 6.500 kroner for hastigheden. At køre over for rødt lys koster ham 2.500 kroner og et klip i det kørekort, han skal generhverve. I København har Martin lige spottet en bilist uden sele. Inden vi egentlig får ham standset, jamen så standser han selv. Og føreren er hurtigt ude af bilen. Hej. Hvad leder du efter? Det er bolden, der er gået op. Og det er helt... Hvad siger du, der er sket? Fordi at inden jeg købte bilen, ikke udsendelsesladet, den lange. Nå, ja. Foran hele vejen ned. Har du lige købt den, eller hvad? Nej, der er kun måneder. Men han har repareret med nogle nye bolde. Der er ikke styr på nogle biler. Kan den ikke køre nu, eller hvad? Jo. Det er bare et... Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men til noget helt andet, det skal jeg fortælle, at det bemærker, at du ikke har sele på. Ja. Ja, og det, medmindre du har noget papir på, at du ikke skal det, så får du altså en lille bøde på det. Selvfølgelig. Ja. Kan du kørekort? Ja, det er meget gerne. Selvfølgelig. Ja. Selvom han bliver sigtet for ikke at benytte sele, jamen så tager han det med et godt humør. Når man nu har sigtet, så har man ikke pligt til at udtale sig, men jeg skal høre, om du kan erkende, at du ikke har sele på. Ja. Det tænker jeg nok. Det tænker jeg nok. Ja. Og har du været på Temo og købt det der? Det tænker jeg nok. Altså det der. Ja. Det er stærkt. Ja, men den skal der pimpes lidt, ikke? Ja. Men det var sådan set det. Selvfølgelig. Så må vi håbe, du kan komme videre. Ja, det kan jeg godt. Jeg går lige over på den anden side. Nå. Super. Husk selen, ikke også? Det modtager jeg. Og tak for, at I var så venlige. Altid. Ja, ikke altid. Ej, men ja. Ja, okay. Rigtig god dag. Ja, det er orden lige over. Bøden for ikke at bruge sikkerhedssele under kørsel er på 1.500 kroner. På motorvejen nær Greve har en bil vækket Kaspers interesse. Skal du lige tjekke ham der, tror jeg. Sidder med en joint. Så rører der alt muligt ud af vinduet. Hej, det er politiet. Kan du lige komme ud af bilen engang? Og hvad var det, du havde i hånden? En joint? Nej. Nå, det lignede det godt nok jo. Ja, hvad var det så? Det var ikke en joint. Hvad var det så? Det var en smøg. I jointpapir? Nej. Nej.
Kom lige med. Har du noget med dit navn på, eller noget? Har du kørekort, eller hvad? Jeg har ikke kørekort. Nej. Okay. Hvorfor har du ikke det? Jeg har ikke haft det i et stykke tid. Nej, sæt dig lige ind foran. Vi skal lige snakke sammen, så. Har du noget med dit navn på? Nej, faktisk slet ikke, chef. Nå, okay. Kasper slår manden op i politiets systemer. 119 gange har du været i kontakt med politiet. Hvor mange gange? 119. Det passer ikke, mand. Altså 119 sigtelser? Nej, jeg siger... Jeg har bare taget mit navn 119 gange. Ja. Det er jo også normalt. Det vil jeg ikke sige. Der er nogen, der måske har kontakt med politiet 2 gange i løbet af deres liv. Frakend kørekoden. Ja. Jeg bliver nødt til at tage en narkotest af dig. Ja. Viser den noget? Nej. Hvis du bare bliver siden. Senere i politijagt. Han svinger faktisk meget. Ja. Han er på telefonen. Det er dumt. Altså, han kører jo en tung lastbil. Der skal han have øjnene på vejen og ikke sidde med snotten ned til mobiltelefonen. Det er en del af vores normale arbejde, at vi bliver nødt til at aflive dyr. Du vidste ikke, det var dig, du drejede sig om? Nej, jeg vil ikke lige, at jeg kører på byen. Nej, du kører 85 i byen. Jeg bliver nødt til at tage en narkotest af dig. På motorvejen er Kasper ved at teste, om en bilist uden kørekort er narkopåvirket. Er der kommet svar fra... Det tager 8 minutter. 8 minutter? Ja. Så der går lige lidt. Du må lige være lidt tålmodig. Jeg tror, du er blevet fundet besiddelse af noget joint sidste gang, kunne jeg se her. Kaspers kollega ankommer for at assistere. Hej. Det er de 2 deroppe. Jeg vil gerne lige ved at tjekke det også. Jeg er lige ved at tjekke ham for narko. Han har ikke noget kørekort. Altså, klap af over det hele? Ja, jeg vil bare lige tjekke dem op. Fordi han sad med joint i hånden, og det røg land ud af vinduet, da jeg stoppede dem. Altså, havde det været din egen bil, var den blevet beslaglagt? Fordi du har kørt så mange gange uden kørekort. Du kender måske godt reglerne. Ja. Nu går jeg lige om og tjekker den der, og så vender jeg lige tilbage igen. Men jeg kan fortælle så meget, at du bliver anholdt nu, sigtet for narkokørsel. Den er positiv for kokain og cannabis. Så det der med, at du ikke har røget, det er vist ikke helt rigtigt. Jeg må måske lyse den for i forbrus. Det ved jeg ikke noget om. Så må blodprøven vise det. Ja, det er det sådan, det fungerer? Jo. Og hvor tager I blodprøven? Det gør vi i Køge. Sygehuset? Ja. P8, jeg har anholdt føreren af bilen for narkokørsel. Jeg ved ikke, om du kan sende en transport herud. Da det er en MC, der er ude at hjælpe mig. Han kan ikke rigtig hjælpe med transport. Skift. Yes, men nu er du sigtet, så har man ikke pligt til udtalelser. Vil du erkende, at du har kørt bilen? Det vil du gerne. Vil du oplyse noget om, at du har røget eller taget nogle stoffer? Nej, der er jeg. Ikke nu? Nej. Det har jeg ikke. Det må blodprøven vise. Der er ikke noget på dem? Nej. De så røg jeg muligt i bilen, men det kan vi ikke. Han er positiv nu. Okay. De vil gerne køre. En af dem, eller den ene, der har kørekort. Okay. Ja, det skulle han da bare gjort før, ja. Ja, det synes jeg, vi skal gøre, fordi det sidder og røg et eller andet. I hvert fald ham bag i sidder og røg nu, hvad jeg lige kunne se. Ja. Har du en pind, så kan jeg gå i gang med det. Ja, den er om bagagerummet. Du kan bare tage. Så er der noget over i den bil, eller hvad? Nej, slet. Nå, det var godt. Udover at narkoteste den passager, som nu skal køre bilen videre væk fra stedet, renser Kaspers kollega også bilen. Jeg skulle få over testen. Nå, du mener ikke, du har røget noget, eller hvad? Nej. Du har gjort den anden dag, eller hvad? Men altså, det var jo en joint, du så med. Det var i hvert fald jointpapir. Jeg så og kiggede lige ind på dig, og du så ikke at kigge på det. Der er ikke noget spændende? Ikke noget spændende, og heller ikke noget på... Nå. Jamen, så kan de jo bare køre i princippet. Ja. Bilen får lov at køre fra stedet, og samtidig ankommer den patrulje, der skal køre manden til blodprøveudtagning. Hej. Hej. Det er ham her. Jeg tror ikke, han har noget. Så meget. Du har ikke noget på dig, eller noget? Jeg skal lige have kigget i lommer efter det, når du skal ud og køre meget. Tak for hjælpen. Ja, det var så lidt. Blodprøven var positiv for cannabis, så manden står til en bøde svarende til hans månedsløn efter skat og en betinget frakendelse af kørekortet i 3 år. Da manden allerede var ubetinget frakendt kørekortet og dermed kørte bil i frakendelsestiden, står han til en fængselsstraf. Sagen afventer afgørelse i retten.
Josh, what's up? He was hit by a car. He's dragging his back in. Okay, we'll see you in a little while. I Utah er Sabrina lige blevet kaldt ud til et såret murmeldyr. Sabrina har tidligere arbejdet for politiets dyreenhed, og derfor er det tit hende, der bliver ringet til, når der er problemer med et af områdets mange vilde dyr. Will you create me an animal problem at Smithson 400 North? Vi har mange forskellige slags vilde dyr i Logan. Vi har blandt andet bjergløver og bjørne, fordi vi bor lige på grænsen til nogle bjerge. Der var et dyr, der var blevet ramt af en bil på en af hovedvejene, og han spurgte, om han måtte skyde den. Han er uddannet til at arbejde med dyr, men loven siger, at man ikke må skyde inden for byens grænser. Det er dog en undtagelse for politiet, så jeg tager ud og skyder den for ham nu, fordi dyret er så kvæstet, at den ikke kan leve videre. Det er en del af vores normale arbejde, at vi bliver nødt til at aflive dyr, for eksempel hvis de er blevet ramt af en bil. I figured, are you gonna do it here? Yeah, if you're okay with it. Yeah, absolutely. We can go in the back here. Josh er uddannet til at arbejde med dyr, og han arbejder for en organisation for sårede vilde dyr, som bliver rehabiliteret. There he is. So he was hit by a car, is that what you said? I'm assuming he's dragging his back in. How'd you capture him? They already had him caught up in the shopping basket. Did he bite anyone? No, but he attacked the guy's shoe. Okay. He's not happy. Yeah. And he's hurting. Yeah. Når Josh fortæller mig, at dyret er skadet til en grad, hvor den skal aflives, så stoler jeg på hans bedømmelse. It's all good. Let's go through the jungle. Do you have a bunch of raccoons back here? We don't. The dogs keeps them away? Oh, there you go. Vi vælger at gå om i hans baghave, hvor at der ikke er flere personer til stede, og der er mindre risiko ved at affyre et våben. I can let him go in that cage right there. If you could do it in that might be the best. Yeah. What do you have that for? This was for chickens and chuckers. Oh, okay. Mostly chuckers, and then I had a box turtle in it that Bryce brought me. Oh yeah, the one that escaped. Løsningen bliver at putte kassen ind i et gammelt hønsebur. And if you have to put a hole in my bucket, I'm okay with that. Are you sure? He is not feeling good. Yeah. I take that with it. Normally he would have complained a bit by now. He must really not be feeling good. He's really not. Yeah. Murmeldyret er meget stille, hvilket er meget atypisk adfærd for et murmeldyr. Det indikerer, at den er såret. Måske har den brækket nogle knogler, og den har muligvis indre blødninger. Oh, there he is. Okay. Cassia 55. I'll be dispatching a rock truck here in a minute in the area of 900 North and 200 East. Før skyder dyret fortæller jeg alarmcentralen på radioen, at jeg skal til at affyre skud, så de er opmærksomme på, at skuddene kommer fra en betjent, hvis folk ringer ind til alarmcentralen og rapporterer, at der har været skud i området. Okay, that might be good right there. If you have some light, maybe that would be good. Okay, thank you. There we go. Jeg har ikke personligt noget problem med at aflive et dyr, da jeg ved, at den bliver aflivet, fordi at den er hårdt kvæstet. And everybody probably think that's just a firework. True. They might not even call dispatcher. Thank you. You're welcome. Much more humane. Ja. Efter jeg har aflivet murmeldyret, så fortæller Josh, at han selv kan skille sig af med kroppen. Alright. See ya.
tilkørsel til motorvejen er Kenneth og Mathias lige holdt ind for at holde øje med den tunge trafik, der passerer forbi. Forløb til den gang. Hvad med det? Den ene forløb, den både. Ja, lad os bare tage ham der. Lys skal virke. Der er en grund til, at vi skal have lys på bilerne. Så derfor så er det også vigtigt, at vi går efter de små ting, og så kan vi jo tage, hvad der ellers kommer med. Og hvis der ikke er noget i kontrollen, så er alt jo godt. Bortset fra, at han skal have ordnet sin forlygt. Vi skal lige huske at kigge på, om han er på mobiltelefonen. Ja, det kan jeg godt se. Fordi at... han slinger lidt. Han slinger faktisk meget. Ja. Han er på telefonen. Ja, det er det også. Ja. Det er dumt. Altså, han kører jo en tung lastbil. Der skal han have øjnene på vejen. Goddag her. Færdspolitiet. Så med din telefon, der kan køre forbi dig. Det var ikke så godt. Så er vi ligesom i gang. Ja, det et kørekort og chaufførlandsbevis. Der var kørekort der, ja. Og chaufførlandsbevis. Tak. Bruger du tachografen? Nej, mit førerkort eller telegrafkort blev ved med at smide ud af den. En takograf registrerer kontinuerligt, hvilken hastighed lastbilen kører med, og om chaufføren overholder sine køre-hviletider. Oplysningerne bliver gemt elektronisk på chaufførens førerkort. Du bliver ved med at spytte det ud? Ja. Okay. Må jeg prøve at se dit førerkort? Tachografen, der bliver ved med at spytte hans førerkort ud, det kan der være mange årsager til. Dels kan der være en defekt i tachografen, det kan være en defekt på hans førerkort. Tak skal du have. Det er altså helt nyt. Ja. Jeg har aldrig ikke forstået det, men jeg synes, det er mærkeligt. Det kigger vi lige på. Jamen, det er jo et problem, fordi at når der er kørt uden førerkort i lastbilen, så ved vi ikke, hvem der har kørt. Og det er jo virksomhedens ansvar at sikre sig, at der bliver anvendt førerkort i lastbilen, hvis den er omfattet af brug af førerkort. Hvis du sætter noget... Er der tænding på bilen der? Jeg kan lige sætte til. Det er nødt til. Sådan, der skal bare lige stå med tænding på, så tjekker jeg lige tachografdata og de førerkort og alle de andre ting. Må jeg låne mappen, som du havde? Perfekt. Tak skal du have. I det her tilfælde er det jo kun hans brug af førerkort, vi skal have undersøgt lidt nærmere. Hvis man kører uden at bruge førerkortet, kan det give en bøde på 3.000 kroner til chaufføren og 6.000 kroner til firmaet per dag, man har kørt uden. Jeg skal lige op og tjekke de førerkort, om det rører i nu her, når jeg putter det i. Og så tager vi den derfra. Okay. Så prøver vi lige at kigge på den. Jeg sætter hans førerkort i, for at teste, om tachografen den fungerer, som den skal. Lige nu virker det fint. Så. Den fungerer ganske udmærket. Den sluger hans førerkort, ligesom den skal, og begynder at registrere. Så om det er ham, der har lavet en fejl, jeg ved det ikke. Men det virker i hvert fald. Ja, det virker lige lade det sidde lidt, mens jeg lige går hen og finder ud af, hvor meget vi skal printe. Så tager vi den derfra. Ja. Lad os lige prøve at se her. Hej. Hej. Vi kører jo for... Det er noget akut materiale, der skal bare afsted, så jeg vil stadig underlagt køre hviletid. For det koster dem 2 millioner at holde ovnen slukket om dagen. Der kan i særlige tilfælde være kørsler, hvor chaufføren er undtaget fra at bruge førerkort, så det skal Kenneth undersøge nærmere. Kan være, har du et... er der et telefonnummer til firmaet? Jamen altså, han skal jo sætte sit førerkort i, og så skal han jo køre videre derfra med førerkort i udgangspunktet, fordi vi ikke ved, om det er undtaget eller ej. Og så skal jeg have fat i firmaet, og så skal jeg jo så have snakket med dem. Forlygten, den bliver påtalt ude på stedet i forhold til at få den fikset, fordi at, man kan sige, det bliver en af de mindre ting i forhold til resten. Nogle spørgsmål? Det er godt. Så kommer på e-boks. E-boks. Okay, det er godt. God aften, ikke? Jo, tak. Tak, hej. Det viste sig, at kørslen var undtaget fra brug af førerkort. Lastbilchaufføren fik en bøde på 1.500 kroner og et klip i sit kørekort for at benytte mobiltelefonen. Han skal også betale 500 kroner til Offerfonden. Regnen falder i Karlslunde, hvor Kasper måler fart i en 50-zone. Og de våde veje er ekstra farlige ved for høj hastighed. Oj, det var ret til dig. 85. Nok lige passe på med alt det vand her. Våde veje giver længere bremselængde, da vejgrebet bliver dårligere. Jo mere vand på vejen, jo værre.
Det er politiet. Har du kørekort? Holder det ikke skidt her? Det er jo dig, der bestemmer, hvor vi skal holde, jo, kan man sige. Jeg vil gerne have dig ned ad sidevejen. Hvor fanden er det? Ja. Nej, okay. Du vidste ikke, det var dig, det drejede sig om? Nej, jeg vidste ikke lige, der bliver for dyrt. Nej, du kører 85 i byen. Du må køre 50 dernede, jo. Der billige. Ja. Du accelererer helt vildt, jo. Ja, men det var sgu skidt. Jeg så du ikke ham bilen, der pressede mig? Der pressede dig? Om jeg satte en over ved stationen. Så kom jeg rundt der og fordybede en helt vildt andet. Så ved jeg ikke, om det er dig, der kører bærest, jo. Nej, ja. Nej, han kører bag mig. Det er dig, der er mål. Ja. Så jeg ved ikke, hvem der har presset dig, eller hvad, men du må jo ikke køre så hurtigt i byen, jo. Nej. Du har jo også vejskiltgenkendelse, kan jeg se. Så du ved godt, hvad hastigheden er? Ja, okay. Vi lægger så ikke så meget med den tid, vi kører. Nej, okay. Jamen, det er, hvad der kan ske. Hvad er vi så? Ja, det betyder en ny køreprøve faktisk inden for 6 måneder. Det er rigtigt. Det er fordi, du kører over 60%, jo. Det må du ikke gøre, det Nej, men altså, det er jo ikke mig. Det er jo dig selv, der har gjort det, kan man sige. Senere i politijagt. Så er det så en hollænder, der kommer kørende. Jeg må nok erkende, at jeg har lidt en forkærlighed for at kontrollere hollandske lastbiler. Det er som om, han er dyttet og blinket af mig. Men så må du da holde ind til siden, hvis det gør man jo normalvis, jo. Det er desværre sådan, at der er restance på køretøjet, og det betyder altså, at skat har bedt os om at tage nummerpladerne. Nej, men altså, det er jo ikke mig. Det er jo dig selv, der har gjort det, kan man sige. I Karlslunde har Kasper målt en bilist til at køre så stærkt, at han får en betinget frakendelse af sit kørekort. Men det er jo altså 50 dage inden for byzonen nu, desværre. Men det er fandme ikke gøre videre med. Jamen, det er jo vores arbejde, jo. Jeg kan ikke gøre så meget, jo. Det er jeg ked af. Men, jeg skal lige overskrive noget ned, så må du lige vente et øjeblik herinde, ikke? Det kan slet ikke holde ud. Nej, det er heller ikke sjovt. Du må fandme hjælpe dig på en eller anden måde. Hvad er det her, jeg skal gøre, altså? Det er jo dig, der har trådt på speederen. Ikke? Jeg kommer lige tilbage, så kan du lige vente. Ifølge Rådet for Sikker Trafik oplever hele 9 ud af 10 danskere, at der køres hurtigere end det tilladte i deres lokalområde. Får lige kørekortet. Du kører pænt normalt, men altså, jeg kan desværre ikke gøre så meget. Altså, det... Jeg gør det aldrig, og jeg kan godt sige, at det er... Ja. Jeg bliver simpelthen presset, du. Altså, du er presset? Altså, det kan jeg simpelthen ikke forstå. Det er dig, der kommer som børste bil. Så du mig dernede, da jeg vendte? Du kommer forbi og kører rigtig, rigtig hurtigt forbi stationspladsen. Er vi enige om det? Ja, fordi at jeg presser ham, der lå bagved. Det er som om, han er dyttet og blinket af mig. Men så må du da holde ind til siden, hvis du... Det gør man jo normalvis, jo. Jo, men... Ja. Men altså, vi trækker... Hvad? Aldrig nogensinde været det problem her. Aldrig. Nej, så må du lade være med at køre så hurtigt i byen, jo. Jamen, det gør jeg fandme heller, ikke? Altså, lige præcis. Jeg kan godt være, at jeg kører lidt hurtigt på motorvejen og sådan noget. Ja. Jeg kører sgu aldrig hurtigt nu, ikke? Du kører meget, meget hurtigt forbi der. Altså, der kommer et børn. Der er et villakvarter derinde, og der kommer ofte børn cyklerne både til og fra stationen. Man når ikke at bremse. Du er blevet målt til 85, så skal vi trække 3 fra. Ja. Så det er 64% for meget. Det sker det, der hedder en betinget frakendelse. Det betyder en ny køreprøve inden for 6 måneder. Og så giver det en bøde på 4.700. Så jeg skal høre, når du er indrømme eller erkende, du har kørt for stærkt. Jeg vidste ikke, at jeg kan jo ikke gøre noget. Hvad fanden skal jeg gøre? Det er jo dig, der... Ja, så det er det, du måler til. Ja, jamen, det er dig, der bestemmer. Det er systemet, kan man sige, der bestemmer det. Ja. Det tager jeg som et ja, så. Men hvad skal jeg gøre? Ja, det ved jeg ikke. Altså, alternativt skulle du møde op i retten og sige, at du ikke har kørt for stærkt, men det har du jo. Ja. Du må køre videre nu, så får du besked senere. Så, yes. Manden kan fortsætte sin tur gennem regnen med en betinget frakendelse af kørekortet og en bøde på 4.700 kroner. Kenneth er hoppet på motorcyklen og holder klar ved Køge Bugt Motorvejen på udkig efter interessante lastbiler. Jeg sidder og observerer trafikken og de lastbiler og de biler, der kommer kørende, og så lader politinæsen arbejde. Så er det så en hollænder, der kommer kørende, og jeg må nok erkende, at jeg har lidt en forkærlighed for at kontrollere hollandske lastbiler. Før i tiden var de kendt for i Holland at køre med magneter på tagograferne og snyde med køre-hviletiden.
Vi har også inden for den seneste årrække haft nogle sager med nogle hollænder, hvor vi har udstedt nogle gevaldige bøder. So, hello, sir. Good morning. A little control of you and the truck. Okay, no problem. If you'll find the Nivo for the company and the documents for you, driver's license, qualification card. Just open the door, that will be easier. Yes. Yeah, super. You have here, it's the Nivo. The first one? Yeah. Just come up here, just. Don't look on the trash. That's okay. It's my first time in Sweden and Denmark. Yeah? It is a nice country. Yeah. And you came from Holland with all the goods? Yes. Okay, perfect. I'll do a control and come back to you. Okay, no problem, sir. I det her tilfælde, der møder jeg en meget glad chauffør, som er meget snaksalig, og han vil også gerne vise alle sine dokumenter og papirer. Så åbenbart ikke ud som, der er noget. Der er styr på det, og jeg finder heller ikke nogen overtrædelser af køre-hvile-tids-bestemmelserne. Så alt er i skønneste orden i det her tilfælde. It's an old lady. Yeah, it's all the best. Yeah. 1,2 million kilometers. But it works. It works. Yes. Everything looks fine? Okay. So that's good. No, that's very nice. That's very good work. Yeah, you do it by the rules. So everything is fine. Okay. Okay. Then I will shake the hands with you. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Have a nice trip, yeah? I København er Martin og kollegaerne fortsat på patrulje, og den automatiske nummerpladescanner har lige reageret på en bil. Det er grøn ejerafgift, der ikke er betalt, og derfor er vi jo nødt til at inddrage nummerpladerne. Hej. Hej. Har du et kørekort, jeg må se? Ja. Er det din bil? Ja, nej, det er... Okay. Det er desværre sådan, at der er restance på køretøjet. Det vil sige, at man har formentlig ikke betalt grøn ejerafgift. Ja. Og det betyder altså, at skat har bedt os om at tage nummerpladerne. Ja. Så I kan ikke køre videre. Det vidste jeg ikke. Nej, det er lidt ærgerligt. Ja, hvad skal jeg så gøre med bilen? Ja, så er det det. Vi skal lige have fundet et sted, hvor vi lige kan parkere den. Og så har man herefter 48 timer til at få bragt det i orden, eller få et ny sæt nummerplader, man kan sætte på. Det er ærgerligt, men det er sådan, det desværre er. Nu tager vi lige pladerne. Ja, det gør vi. Så hvis du bare lige slukker... Ja, tak for det. Der er ingen tvivl om, i det her tilfælde, der var føreren ikke klar over, at der ikke var betalt. Hun var ikke ejer, men jeg vil sige, ligegyldigt hvad, så kommer det altid ubelejligt. Det er aldrig rart at få inddraget sine nummerplader. Det lykkes. Skal vi lige finde en parkeringsplads? Jeg prøver bare at følge med mig her. Der skulle være masser af plads. Ja, det er fint nok. Så får jeg sådan en her på, hvor der står, at man har 48 timer til at få bragt tingene i orden. Og så kan man faktisk risikere, at vi kommer og henter bilen. Ja, ikke? Ja, det kan jeg nok. Jeg kan videre for. Ja. Ja, desværre. Ja, sådan er det. Det er godt. Kan I have det godt? Hej. Man kan ikke tale sig ud af en inddragelse, fordi når den kommer til politiet, så har den været længe undervejs. Altså, der har været masser af rykker, og det er både for skat og for forsikringsselskaberne. Så der er desværre ikke noget at gøre i de tilfælde. Landevej ved Ringsted ligger Kasper mærke til en modkørende bilist, der kører lidt frisk. Så han vender efter den for at lave en hastighedsmåling. Bilen fortsætter ind i en rundkørsel. Der kører rundt. Det var en, der havde prøvekørt den. Eller hvad? Hvor kører han hen? Ja, han er der.
Efter flere omgange i rundkørslen er Kaspers nysgerrighed blevet vakt, så han følger efter for at kontrollere føreren. Hej. Hej. Det er politiet. Har du kørekort? Ja, der har jeg. Det er godt. Du kører godt nok hurtigt derude på restauranten eller noget, synes jeg. Nå, ja. Jeg beklager, hvis du synes. Ja. Jeg har ikke nogen måling på dig. Det skal du nok være glad for. Så, har du fået noget at drikke eller noget? Overhovedet ikke. Nej. Ja, altså... Hvis du bare lige... Kun cola? Ja. Ja. Hvis du bare lige puster ned i. Bare ned i trakten. Hvad sådan der? Ja, lige lidt længere tid. Nej, den måler bare lige, om der er noget. Og så hvis der er noget, så skal vi tage en anden en. Alkotesten er negativ, og det viser sig, at forklaringen på de mange ture i rundkørslen sidder i autostolen på bagsædet. Skulle du lige tjekke, om vi var efter dig, siden du kørte rundt, eller? Nej, det er fordi, hvis du ser bag, så sidder der en. Hun sad og sagde... Okay. Så, yes, det er i orden. Yes, men pas lige på, når du kører derude, ikke? Ja, en anden god gang. Det er godt. God aften. Hej igen.